Velkommen til Randers Erhvervs- og Udviklingsråd. Vi er erhvervslivets talerør og samarbejdspartner i Randers Kommune, og det har vi været i over 35 år. Det er hos os, at du som iværksætter eller som virksomhed kan få hjælp, og det gælder uanset om du bor på landet eller du bor i byen, om du er stor eller lille. Alle kan få hjælp hos os. Randers Kommune er en vigtig samarbejdspartner for Randers Erhvervs- og Udviklingsråd. Vi er officiel erhvervsfremmende aktør i Randers Kommune. Der er 650 medlemmer, og det er vi meget taknemmelige for. Vi er dermed en af landets største erhvervsråd, og vi kan tale med større vægt i stemmen, når vi skal varetage medlemmernes interesser. Hvis du er iværksætter og vil starte egen virksomhed, har du måske brug for at vide noget om told og skat, eller markedsføring, eller andre forhold. Alt det kan du få hjælp til i Erhvervsrådet. Hvis du er virksomhed, har du måske brug for hjælp til at vide noget om markedsføring eller lægge en ny strategi for din virksomhed. Der kan du også få hjælp i Erhvervsrådet. Der findes et stort antal af tilbud og tilskudsordninger, som vi kan formidle videre til jer. Vi vil gerne være noget for hele erhvervslivet i Randers Kommune. Vores bestyrelse er meget bredt sammensat. Vi har politiske repræsentanter. Vi har selvfølgelig repræsentanter fra erhvervslivet og fra arbejdsmarkedets parter. Så uanset om du er iværksætter eller virksomhed, så er det i Randers Erhvervs- og Udviklingsråd, du skal henvende dig. Her kan du få råd og vejledning.